Hej med jer. Hej med jer. Så blev det tid til Hej min ven igen. Og vi har været rigtig meget klar, mig og Laura. Vi vil sindssygt gerne lave de her afsnit. Og vi kan også se, at I rigtig gerne vil have, at vi kigger på jeres kanaler derude. Der er en lang liste, og vi skal nok nå jer alle sammen igennem. Men der er en ting. Hvis der er nogen, der spørger, om I gerne vil gøre det 2 gange, så må I nødt til at vente i lidt lang tid. Nej, vi skal ikke igennem det. Vi skal nok komme igennem 2 gange, hvis der er. Og så kan det være, at jeg laver nogle nye videoer, vi skal kigge på. Men vi skal først igennem hele gang. Hele gang. Vi klikker på 3 i dag, ligesom vi har gjort sidste gang. Og lad os bare lægge ud med det. Du er klar? Ja. Ja. Den første. Han hedder også Tobias, den første. Tobias Lund. Lad os kigge på, hvad han råder med. Han har gang i noget Pokémon her. Vi elsker også Pokémon. Det kan vi godt lide, ja. Han vil gerne vise os nogle Pokémoner. Det er... Nu skal vi se, om han har en Snorlax. En Snorlax. Du skal have en Snorlax. Eller skal du skrive noget om, du har en Snorlax? Fordi vi vil gerne høre, om du har. Ja, altså vi har ikke Snorlax, så vi kunne godt tænke os at vide, om han havde. De alle sammen ved godt, at vi ikke har en Snorlax. Ja, altså I vil nok vide det. Nå, men han har nogle spændende navne. Han starter med Arcanine, der hedder Løve. Det ligner jo også lidt en løve. Den ser meget fin ud. 2100, det er fin CP. Det kan også være, han er Vaporeon, Ups. har du også en? Ja, de er min bedste. Det er også din bedste. 2000 Hvad er din CP. bedste? Hvad er din? Det er Dragonite. Dragon. Ja, det er det. Og hvad? En Geodude. En Geodude. Hvad er det? Hvad er en Geodude? Geodude. Det er den med armene. Den har sådan 2 arme og et hoved. Og der er Gyarados. Han har noget okay. Det må jeg sige. Geodude. Men vi vil selvfølgelig ikke røbe for meget, fordi jeg tænker, at I skal selvfølgelig selv se, om han har Snorlax. Det finder vi ud af lige om lidt. Han har i hvert fald nogle forskellige. Lad os pause den her. Og sige tak til Tobias, fordi vi må kigge ind på din kanal. Og så hopper vi videre til de næste. Lad os se den næste. Den hedder G og S. Guess. Ikke Gæs, det er lille, det er lille dyr. Ja, men hvad Guess? Det er et godt spørgsmål. Det står for Guess. Sådan. Han har slået sig, siger han. Han er nok oppe og slås med sengen. Eller noget andet. Eller gør det på... Han har en fodboldtrøje på. Kan du se, hvad det er for et hold derovre? Det er svært at se. Vores Tobias, han ville kunne se det med det samme. Der er sne på taget. Men... Vi skal ud og kælke. Husk det. Husk det med at sige noget. Jeg har sikkert meget sne. Skal jeg sige noget? Der er kæmpe snebjerg herude. Bunke. Jeg tror, han samler på fly. Skal jeg sige noget? Tobias, han elsker fodbold. Han går i hvert fald til det, og han skal til det i dag. Så hvad skal han med den mor? kameraet hænger lidt på omvendt på, men det sker tit jo. Der er nogle gode tricks der til, at man faktisk, hvis det er en iPad, du filmer med, så kan man vende den ind i iMovie. Det er en god idé. Nogle gange så kan iPad'en godt finde på at vende det om, eller hvis det er en iPhone. Ja, det kan det bare. Han skal have mælk, og lækker morgenmad. Vi får aldrig det. Nej, men det er en gang imellem, når det er ferie, så er det meget lækkert at spise sådan noget. Vi får det aldrig. Ikke. Ja. Når det er ferie, så nogle gange, når vi har været i Forborg, så får I det. Ja, men det er for lang tid siden. Men det ser lækkert ud. Jeg vil Men gerne. det er faktisk en vlog, han har lavet her, hvad han laver en hel dag. Så det er meget spændende. Selvfølgelig håber vi, at resten ikke er på hovedet. Det sagde han også i starten. Ja, Se. han står lige og lukker ud af vinduet og lige kigger. Det er fint. Du svæver. Men Jeg var ikke noget andet. skal lige høre, hvad han siger. Så skal han koge noget vand. Det ved, hvad han skal bruge det til. Tror I, han drikker kaffe? Nej.
Det må du lige skrive ned under, om du drikker kaffe. Eller du må også gerne skrive under, hvad du gør. Godt lige, han lige fløjter. Det er, så er man glad. Når man fløjter, så er det fordi, man er en lille smule glad, ikke? Ja, ikke endnu. Selvom det er dejligt, du er også glad. Skål til dig. Men lad os lade det være op til jer. Se resten af videoen her. Og så lad os hoppe videre. Tak fordi du må kigge på din kanal. Så pauser vi den en gang. Så tager vi den sidste, Laura. Så vi kan nå en mere af det. Nu må vi lige se. Slamoko. Jeg ved ikke, hvordan det udtales. Om det er Slamoko eller Slamoko. Eller. Men her er du i hvert fald. Og vi har været inde og kigge lidt, og vi tænkte, hvad skal vi vælge for en? Jeg vil gerne se det med den magiske burger. Spændende, at der er sådan nogle gode overskrifter, der fanger. Men Laura, hun vil gerne se, hvad der er i parken, og det synes jeg, hun skal have lov til. Så lad os se, hvad der gemmer sig i parken. Det vil vi rigtig gerne se. Hello, bubble, bubble, flip, butterfly. Tak. Vi skal høre til. Han er meget god til at lægge det op til, hvad det kan være. Okay, hvad står der så? Hej, drenge. Hej, Jenner. Hej, Jenner. Det er min kælenavn. Nå, han har kælenavn. Tak. Hvad hedder han? Vi skal høre. Test dem med ven. Peace. Det kan vi da godt gøre. Vi skal teste det. Så ringer han til en ven. Hvad? Vi ved stadig ikke helt, hvad der er i parken, men han ringer til en ven, som skal komme og... Det er fedt, at spændingen ligger der. Hvad kan det være? Så kom vennen. Hurtigt. Det er en sjov måde at lave film på. Hov! Måske skal han til fodbold, så han fortæller lige, hvad det er. Ja, det går, at de skal til fodbold. Men fordi han burde jo ikke komme på... nej, men det er måske nogle fodboldstøvler, vinden har med. Tror I, I skal lave noget spændende? Tror I, I skal sparke lidt bold måske? Jeg kan ikke binde snørbånd. Men man kan jo prøve at bruge sig. Skal I lige se lige fodboldsko? Jeg har rullesko, men jeg kan ikke binde, så jeg er nødt til at gøre nogle bruser. Ja, det skal du lige lære. Ja, det er spændende. Jeg tænker, skal vi lade den stå her? Er det ikke lidt spændende? Vi ved ikke, hvad det er, de skal. Ja, det synes jeg. Det er så spændende. Og den anden har også sko. Vi lader den stå her, fordi at... hvad tror I, der sker? Tror I, de skal spille fodbold? Tror I, de skal noget helt andet? Eller... Ja, hvad kan der ske? Jeg synes, det er lidt spændende. Ude i parken, eller... Det kan også være, at de bare skal hoppe på en trampolin, de gerne må hoppe med fodboldstøvler på. Det kan være hvad som helst. Eller... Jeg vil gå ind og kigge på hans kanal, Slamoko, hvis det er sådan, det udtales, ellers så må du lige skrive. Men spændende. Vi skal i hvert fald se videoen lige om lidt, når vi er færdige her. Skal vi? Jeg tænker, vi skal tage en mere. Jo, det skal vi. Vi skal have en mere. Jo. Nej, for vi har jo ikke fundet en til. Jo, vi finder bare. Jeg har listen her. Det kan jeg godt huske. Skal vi lige her. Lyren. Hvad var det, han hed mere? Far, det gjorde du Ja, okay, det kan gå, at vi skal sige det. Det er bare fordi, det er så fedt at besøge jeres kanaler. Men lad os bare gemme den. Så tager jeg optager nogle afsnit med drengene også. Ja, farvel. Kan I have det rigtig dejligt? Du driller. Nej, jeg kan. Jo, du gør. Nej, farvel. Fedt, at I gider at kigge med. Og igen, vi er super stolte over, at vi kommer op på 1000, der følger os. Mange tak til jer. 1000 fantastisk mange gange. Tak. Farvel. Og Laura, hun er gået.
Ha' det godt derude. Ha' det godt. Hej. Jamen mange tak, fordi I ser på vores videoer. Det er rigtig dejligt. Husk at like, og skriv gerne en dejlig kommentar nedenunder. Det er bare vold dejligt. Det er det da. Ja, hej, og god dag til jer. Hej, hej.